Så kører vi det ud af. Eva, du har skrevet et læserbrev, som du har sendt rundt til alle lokale medier. Hvad er det egentlig, du er utilfreds med? Jeg er utilfreds med, at da vi blev flyttet til det nye medborgerhuset, var vi ikke inddraget til processen eller noget som helst. Vi vidste overhovedet ikke noget om det. Vi kom bare ned til vores gamle klub en dag, og så vi bare, at den var lukket. Og vi ringede til Fort, der var vores chef der, og han sagde, at vi skulle på medborgerhuset. Så da vi så kom til medborgerhuset, så kom vi her med en positiv tanke, fordi vi tænkte, det er en nyt, renoveret bygning, der vi har blevet lovet en masse faciliteter som studie, computer og alt muligt. Da vi så kommer herned, og så ser vi, at det er så et lille rum, hvor der er plads til maks 9-10 mennesker, og det går jo slet ikke, da vi er mellem 30 mennesker, 20-30 mennesker. Da vi så kommer, så ser vi, at alle vores ting er væk, forsvundet. Vores sofaer, som vi har fået folk til at sponsorere for os, og vores tv, vores sækkepuder, alt er forsvundet, og det bliver givet ud til de andre klubber. I stedet for har vi fået 2 små sofaer, hvor den ene er ødelagt, og så, ja, det er det hele. Og så har vi mistet 3 ambassadører, som vi stolte meget på, og vi ved ikke, hvordan med dem har vi mistet. Og så har vi også prøvet at tage kontakt til ledelsen, men vi føler, at de er interesseret i at snakke med os. Og det forstår vi ikke, da de er ansat for at hjælpe os. Føler vi bare, at de er der for at holde os tilbage. Erhvervslivet i Fredericia har jo sponsoreret hvor mange? 4-5 computere. Hvor er de henne nu? Tænker på dem, Spar Nord, jamen det ved jeg ikke. Jeg har dem i hvert fald ikke her. Det ved jeg ikke. Det vil sige, at de er også bare forsvundet? Det ved jeg ikke. Altså, jeg ved. Der er slet ingen, der har svaret jer på noget som helst. Jeg kan se i Fredericia Dagblad i dag, at du også har skrevet til borgmesteren, og ham har du heller ikke hørt fra. Nej, det har jeg ikke. Jeg har skrevet til borgmesteren for cirka 4-5 dage siden nu. Det har jeg ikke hørt noget fra. Du skriver meget flot, at ligegyldighed flår jer i stykker. Hvad skal jeres fremtid så være, når der er ingen, der gider tage sig af jer? Ja, det er fordi, vi føler, at der er ingen interesseret i at snakke med os, og de bare holder os tilbage i et lille lokal her, hvor ingen kan se til os eller høre, hvad vi har at sige. Vi føler ikke, at vi har noget indflydelse mere. I den gamle klub kunne vi selv have indflydelse på, hvordan dagen skulle se ud, og på hvilke aktiviteter vi kunne få, for eksempel demokratiundervisning, eksamenshjælp og lektiehjælp. Og det får vi ikke mere her. Vi får ikke noget som helst, altså vi bliver ikke spurgt mere. Det er som om, at de bare bestemmer ting, der skal ske her, altså bestemmer aktiviteter og sådan noget. Det er ikke os, der kommer med det. Fint, tak skal du have. Ja.